Jamen goddag, gamle ven. Jamen goddag, du. Hvad så? Er du ude for slagte nogen, eller? Ja, for satan. Nå? Eller du skulle vel ikke have noget drikke, fordi konen derhjemme, hun ikke kan drikke. Jo, selvfølgelig. Tak. Jeg er glad for dig. Nej, lad være. Lad være. Kan du rejse dig? Bare vi filmer. Du kommer til at fortryde det her.